Jeg hedder Mia, jeg er naturvejleder, og så er jeg uddannet pædagog, og arbejder rigtig meget med friluftsliv, også i min fritid, fordi jeg er spejderleder. Og ved foreningen Naturfusion, hvor jeg laver forløb med forskellige grupper, og skal blandt andet lave det her Vildkvinde, og har også lavet kultur på recept og andre gode aktiviteter i foreningen. Og jeg glæder mig rigtig meget til at møde jer og lave nogle dejlige ting med naturen sammen. Hej, jeg hedder Sara. Jeg er instruktør og projektleder på Vildkvindeforløbet. Jeg har haft det meste af mit arbejdsliv inden for beskæftigelsesområdet og HR, og har en pædagogisk diplomuddannelse i psykologi og blandt andet også en naturterapeutuddannelse. Privat der er jeg stor friluftsmenneske og har igennem årene oplevet på rigtig mange måder, hvor helende naturen kan være. Og jeg er super glad og begejstret over, at det her Vildkvindeforløb nu er en realitet, og jeg glæder mig rigtig meget sammen med resten af teamet til at give jer et fantastisk 8-ugers forløb. Hej, mit navn er Asger. Jeg er uddannet fysioterapeut og har en kandidat i fysioterapi. Udover det så har jeg også taget en grunduddannelse i naturterapi hos Vinatur. Og jeg har også selv været en del af vildmandsforløbene, og har derigennem fået inspiration til, at der burde være sådan et forløb til kvinder. Og det har jeg så sammen med Sara gået sammen og udviklet det her forløb til jer, hvor jeg glæder mig til rigtig meget at være en af jeres instruktører i løbet af forløbet. Hej, jeg hedder Katrine. Jeg er fysioterapeut, kranieosakral terapeut og yogalærer. Og jeg har en virksomhed, der hedder Hjerteforbindelse, hvor jeg laver holdundervisning og kropsterapi. Jeg har rejst og boet i Indien, oppe i Himalaya-bjergene i lidt over et år, hvor jeg arbejdede med vores kropsforbindelse til jorden, og hvordan vi arbejder igennem vores nervesystem med at mærke livet bevæge sig igennem os. Jeg har også boet i Amazonas-junglen i Brasilien, hvor jeg også har arbejdet med kroppens forbindelse til naturen. Jeg glæder mig rigtig meget til det her forløb. Det bliver rigtig spændende at følge jer de næste 8 uger. Jeg hedder Karina og er en del af Vildkvinde-teamet, og jeg glæder mig rigtig meget til at møde jer alle sammen. Jeg er uddannet inden for forandrings- og adfærdsledelse og har i rigtig mange år arbejdet med spændende udviklingsprojekter inden for sundhedsvæsenet. Så er jeg også uddannet mindfulness-instruktør og har en uddannelse inden for det spirituelle lederskab. Til daglig der driver jeg min egen virksomhed, hvor jeg inviterer mennesker ind i et nærende miljø her på min gård i Odense. Og så er jeg bare et menneske, der elsker naturen sindssygt meget. Jeg bruger det meget som det restaurative rum, hvor jeg både selv bruger det til min menneskelige udvikling, men jeg holder i høj grad også af at tage mennesker med i naturen i en skøn forening. Vi ses!